Hej min ven. Ved du hvad dato det er i dag? Det er den 29. juli. Hvorfor? Det er rigtigt. Og ved du hvad det betyder? Nej, hvad betyder det? Det betyder, at jeg har fødselsdag. Nå, okay. Det vidste jeg ikke. Tillykke med det. Mange tak. Det bliver en rigtig god dag. Har du nogle planer? Det har jeg. Jeg skal holde fødselsdagsfest. Selvfølgelig. Fødselsdagen skal fejres. Det skal det. Taler vi lavkage og kakao eller sådan noget? Nej, nej. Jeg er ikke et barn mere. Nå, skal du ikke puste et par balloner op? Det skal jeg måske. Og så skal der være tonsvis af slik. Hvad med øl? Jamen, jeg tænker, at der skal være nogle lækre cocktails. Kommer der mange gæster så? Nok omkring 25. Det lyder rigtig godt. Har du ikke fået nogle gaver? Jo, jeg har fået mange. Nå, men hvad venter du på? Pak dem ud.